Hej, mit navn det er Marianne, og jeg vil nu byde dig velkommen til en kort præsentation af vores modul overvågning. Med vores modul overvågning kan du med ganske få klik overvåge projekter, firmaer og kontaktpersoner. Du kan bruge det i din virksomhed til at overvåge konkurrenter, potentielle samarbejdspartnere eller andre firmaer, som du ønsker at holde dig opdateret om. Du kan aktivere overvågning af et projekt ved at klikke på overvågning, aktivere overvågning. Når projektet opdateres, vil du få direkte besked via mail. Det kan være et projekt, hvor du afventer information om et vigtigt udbud, eller et projekt, hvor du vil være først med at tilbyde dit produkt, når der bliver valgt entreprenør. Alle overvågede projekter markeres med en rød ring. Overvågning af firmaer kan udføres på samme måde. Find det firma, du ønsker overvåget. Du kan overvåge bygherrer, arkitekter, entreprenører, boligselskaber og lignende. Klik på overvågning, aktiver overvågning, og firmaet markeres med en rød ring. Når firmaet registreres på et projekt, vil du få direkte besked i din mail, og du kan rette henvendelse til firmaet og ønske dem tillykke med deres deltagelse i projektet og præsentere dem for netop dit produkt. Med overvågningsmodulet henvender du dig, når der sker noget aktuelt, og du spilder hverken din eller deres tid. Ønsker du at overvåge specifikke kontaktpersoner, sagsarkitekter, projektledere eller lignende, kan dette gøres på samme måde. Klik på overvågning, aktiver overvågning, og personen markeres med en rød ring. Endelig kan du også overvåge en gemt søgning. Se videoen for en overvåget gemt søgning. Skulle du have behov for yderligere vejledning, kontakt kundeservice på 70 13 78 13.